Hej, velkommen til svømning her i dag, mandag den 2. marts. Vi har lige en lille ekstra udfordring, når I skal ind, fordi vi er ved at få ny dør i svømmehallen, så den er lige blokeret af. Men I kan gå ind af bagindgangen, det vil jeg lige vise jer, hvordan I kommer ind der. Når I står her på parkeringspladsen, så kan I se, at hoveddøren den er blændet af dernede. Så lige op imellem svømmehallen og de gamle cykelstativer her. Går vi lige rundt om rækværket. Og så kommer der en dør ind her. Det er vores bagdør. Her kan man lige stille sine sko på måtten. Tage strømperne af også, ellers så bliver de våde, når I kommer ind i svømmehallen. Af med strømperne. Så kan I bare gå ind. Drengeomklædningen kommer lige inden for døren. Og når I går op i den anden ende, så har I pigeomklædningen. I kan også gå, hvis I gerne vil den vej ind i omklædningen, I plejer, så kan I også gå ud af døren her. Så går I ud i forhallen. Så er det drengene til venstre og pigerne til højre. Og det er kun i dag, mandag den 2. marts, det er en udfordring. Så god svømning til jer. På at vi har en helt ny og lækker dør, når I kommer i næste uge.